Hej, velkommen til Fisto. Mit navn er Mikkel. Er du på jagt efter en Globetrotter hat eller en bøllehat, så har vi en møgfed en her hos Fisto. Det er den her. Vi har den i to farver, en mørk og en lys. Og den er i to størrelser, small, medium, large, extra large. Så vi burde kunne passe næsten alle hoveder. Men den er møg hammerne fed, og der er masser af lækre detaljer, lufthuller, og der er svedkant indeni også. Og der er den her snor med sådan en lille læderstrop, så du kan stramme til omkring halsen, eller den kan hænge herom bag hovedet, når du er på farten. Sådan her, bum. Men møg fed hat, vi har masser af på lager, god pris, vi har hurtig levering. Ind på fisto.dk, så er vi klar til at servicere dig med den nye Globetrotter hat. Jeg håber, vi ses om på shoppen til en god handel. Hej.